Hej og velkommen til Mathias og Kasper, der spiller MV3. Det er vores første video, og vi har endnu ikke fundet ud af, hvordan vi viser hele skærmen. Så I må overleve sådan der. Ja. Okay, ja. Og vi bruger sniper lige meget hvad. Om vi taber eller vinder. Okay. Search and destroy. Det er kill confirm, det gider jeg fandme ikke. Vi skal finde search and destroy. Som der. Og julemanden, han er krog, han er sej. Det er fandme mig. Toplin, alle ting. Okay, vi vinder imod de her, vi gør. Ja. Nej, det kan vi altså kun. Hvis der videoen bliver dårlig, så må vi undskylde, ja. Så må vi virkelig undskylde. Ja, måske bliver det nok ikke sådan, som vi havde forventet. Med at se hvordan på skærmen. Øj. Hvad? Var du død? Ja. De er jo klamme, de hardskubber. Nå, jeg tror ikke. Nå. Pis, mand. Jeg kan nok ikke lige se den der komme. Okay, jeg har en god taktik. Fuck, de klammer. Ad. Fy. Vi bliver åbnet, mand. Hvad gør vi? Vi har ikke en god taktik. Jo, oppe i tårnet. Tårnet, der kan vi altid vinde. Eller sådan det. Har skubber igen, mand. Er du død? Nej. Ja, han står lige om bagved. Lige der, lige ude. Og der. Fedt. Nu skal du fandme også blive hardskubber. Jeg fik 11.100 XP. Gjorde du? Ja. Nå, de gik i clan sammen. Jeg troede, de var i clan sammen. Også mig. Nå. Fuck, hvor er det klamt, mand. Han kommer derfra. Han kommer derfra.
hardskog tilbage, mand. Hvad? Fuck mig. Du kan ikke se ham nogen steder. Det er også fordi, du hele tiden prøver at lave silence på ham. Jamen, det er fedt, når man laver det. Men nu kan jeg se, at de laver heller ikke noget, så vil jeg heller ikke. Nu kommer hardskubber tilbage. Ja, hardskub. All I design. Ui, fuck. En anden løb lige hen til mig. Den anden han er oppe i tårnet. Hvad? Fuck dig, mand. Okay, det må vi da godt nok lide. Totalt. Nå, noget siger vi tabte stort. Okay, stort. Ja, det var så vores første video, og håber I nød den.